velkommen til den her video. Jeg er på vej ud og fiske nogle gedder. Et dejligt solskin. Der er lige omkring 15 grader og starten af foråret, og gedderne bliver fredet i næste uge. Så vi skal se, om vi ikke kan finde nogle gedder på et lavt vand. De burde være i hugget. Jeg tænker, at vandtemperaturen er steget noget med de sidste par dages dejlig varme. Så jeg vil lige hurtigt tømme båden her, og så ses vi ud på vandet. Så er vi ved at være klar til at ligge fra land. Og jeg har som sagt aldrig nogensinde været i søen herfra, så det er jeg lidt spændt på. Planen er nogle gedder, og har også lige taget en stang med til lidt op over. Så er vi ved at være klar til at fiske lidt. Søen her, den er ikke forfærdelig dyb. Den skulle være 1-2 meter, mener der cirka. Jeg tror, vi prøver at starte med en maskine svømme her i noget gydefarve. Jeg tænker, at nu her hen mod gydningen, der er gederne, altså, der vil de gerne have noget, der ligner lidt en gede. Vi kan godt lide, at det ligesom er lidt, lidt gede over den. Men jeg har som jeg har sagt aldrig nogensinde været i søen. Så det er jo altid spændende at komme ud og prøve noget nyt vand af. Og jeg vil egentlig bare tage jer med på turen. Så kan I måske lære lidt om, hvordan man river sådan en ny sø an her. Søen er en relativt mørk i det. Men tænker jeg nu også er fint nok. Lidt mudret, sådan lidt moseagtigt. Jeg har valgt at sejle ind i en vig, som I nok kan se. Med nogle siv og noget. Jeg tænker, vandet bliver varmet relativt hurtigt op herinde. Så har jeg lige kastefisket det lille område af herinde. Og jeg tænker lidt, at nu vil jeg lige prøve at døve lidt. Jeg tror lige, vi prøver at tage en lille cannibal shot i noget fire tiger. Bare lige fordi at søen er rigtig mørk. Så tror jeg lige at prøve at døve fisk med en vistin-svømme. Det har jeg hørt fra en marker til, at det gjorde din del. Så det har jeg sgu aldrig prøvet. Så vi prøver noget nyt i dag. Og så ser vi, om det ikke giver idderlændet. Det skal nok blive fint, hvis der kommer en stor fisk i dag. Jeg har hængt med. Det er jo altid spændende. Det er jo typisk, når man ikke har noget form for net med, at man fanger noget stort. Jeg lige hurtigt skal snakke lidt om dørfiskeri. Og det er jo egentlig meget simpelt. Med at smække 2 stænger ud efter båden. Det kan godt være lidt svært, når man er alene afsted og skal få kastet ud. Men det plejer nu at lykkes. Man skal bare være lidt hurtig. Så plejer det ikke at gå i bunden. Der kommer der godt nok lidt af den her. Jet. Det blæser der også lidt af alligevel. Planen var egentlig lige tager kant rundt om søen. Nu er lige, jeg forestiller mig lidt, der ikke er så dybt herinde. Der er en masse siv ret langt ude. Så en lav vig her. Nu går jeg i hvert fald i bunden derovre på min højre stang fra. Eller hvad? Nej, det går vist ikke. Altså samtidig så kan det være rigtig effektivt med lige at døve lidt rundt. Det er tit, når man er med over, så går man en egentlig god stille og rolig hastighed. Der lige passer til fiskeriet. Der var en, der gerne lige vil have vistin-svømmen der. Den følte faktisk fint nok. Den går meget til siden. Det er også lidt svært ved at vurdere den her. Okay. Er det en stor fisk der her? Den er sgu da fin. Og jeg har som sagt lidt med. Okay, den er fin. Det er den i hvert fald
80-90 cm fisk det her i hvert fald. Ja. Den skulle sabt have, hvis din svømmer der. Så stor vand heller ikke igen. Den fejlede bare rimelig godt. Der var 2 kroge derinde. Fedt. Det bliver dumt det her. Helvede. Her gør vi lige til denne gang. Mens vi har styr på fisken der. Op til. Ja. Og der skal lige en 4 fisk her. Op til. Ja, den var godt tykke nu der. Den skal i hvert fald lige have en Wistin svømme den her. Nå, jeg har lige haft dronen op en lille tur. Fik jeg lige til at virke, heldigvis. Så prøver vi lige at trille lidt over i det hjørne heroppe. Se om der ikke står noget ved det andet hjørne. Jeg er ved at have fisket det meste af kanten rundt på søen. Jeg mangler lige den sidste side hernede. Og så kommer jeg ellers ned, hvor jeg starter min fiskeri. Så må vi se, om det ikke bringer noget. Nu har jeg sat sådan en inline. Jeg ved faktisk ikke lige helt, hvad den hedder. Noget Savage Gear Perch på. Den går nemlig ikke så dybt, og det her område, der er virkelig mange træer, har jeg fundet ud af. Nu fanger der i hvert fald alt muligt, og jeg kan se pinde og lægger en ø heroppe. Det er jo en del af det, kan man sige. Det tager vi med. Jamen, vi kan jo lige snakke om den næste tid, der kommer til at ske her på kanalen. Jeg har fisket rigtig meget geder det sidste tid, så hvis det gør nogen hemmelighed. Det er klart det, der har givet mest mening her hen over vinteren. Der kommer noget havret fiskeri, og vi har også nogle putture igennem en juniorklubben. Jeg kommer til i hvert fald til at lave lidt med noget potentialfiskeri. Så begynder vi foråret, så kommer der nok også noget karpefiskeri. Det er mig og min kammerat Dalen, det har vi sat os rigtig meget ind på i år. Og kommer der helt sikkert også noget størfiskeri over på Blue Rock af. Det vil sige, sidste år der havde vi en relativt god tur, så det skal vi gå igen. Vi fik 72 dør på lige omkring 36 timers fiskeri, så det var en hektisk tur, vil jeg sige, på en 48 timers tur. Hvis din svømme baglæns her. Det var sindssygt fiskeri. Det var fisk hele tiden næsten, i hvert fald i perioder. Selvfølgelig også nogle tider, hvor vi ikke fangede noget, men for det meste så fangede vi noget hele tiden. Jeg fik en stør på lige omkring, eller en stør på 54 kilo, en stor hvid stør på, hvad var det, en 2,20 meter cirka eller sådan noget. Det er sagt noget af det vildeste, jeg har prøvet. Der var sgu gang i den. Der kommer vi i hvert fald til at tage nogle ture over. Mig og min kammerat Dalen, vi starter allerede et år her i foråret. Og der tænker jeg, at vi kommer til at lave noget video. Og så videre. Så er jeg ved at nå til vejs ende af sivkanten her. Tænker, at jeg også snart trailer i den. Tager lige de sidste kast op langs her, og så trækker jeg bare lige en stang på vej ind til bådpladsen derovre. Det har været en fin tur. Det er dejligt vejr. Lige omkring de 15 grader, det
Det skulle være sindssygt lækkert. Det er dejligt, at vi begynder at få de temperaturer igen. Så begynder lidt det hele fiskeri igen. Det har været lidt sløvt de sidste måneder, men sådan er det jo med vinteren. Det er dejligt, når vandtemperaturen begynder at stige, og der kommer gang i alle fiskene. Det blev til en enkelt fisk. En enkelt finged. Så det har da været en succestur at prøve noget nyt vand af, og finde ud af, at der også er fisk her i. Jeg var faktisk lidt i tvivl, om det var fisk, men jeg kan se, det var det så. Jeg kiggede godt lidt på stangen og tænkte, fanden. Der skal ikke over i den anden line der. Det var på ved sin svøm igen. What? Okay, det er så ikke givet. Det er en fejlkroget brasen. What the fuck? Ja, okay. Jamen, det kan man jo også fange. Så var der sgu lige en dyk brasen her, der blev fejlkroget. Så er jeg kommet i bilen efter dagens tur. Det blev til en enkelt gede og en fejlkroget brasen. Det var ikke lige, hvad jeg regnede med, men det kan jo ske. Samtidig så er de sgu lidt mærkelige, de der braster. Det ene skulle nærmest, den har taget den. Men den vil gerne lige have en, hvis de er en svømme i hvert fald. Men det var en fin tur. Fedt at prøve en ny sø. Jeg har aldrig været i før, og det så lykkes. Det er jo det hele værd. Nu er vi kommet godt i gang på foråret, og glæder mig mega meget til at lave nogle videoer til jer den næste stykke tid. Måske noget søret fiskeri. Begynder i hvert fald på noget arbor lige om lidt igen. Vi begynder også lidt at fiske nogle stør her nu igen, og så ser vi, hvad der ellers ikke bider i løbet af foråret. Vi skal i hvert fald ud og fange nogle karper. Mig og Daniel, vi har sat os rigtig meget ind på, at det skal lykkes i år med en del karper, og forhåbentlig også en stor nogen. Men vi ses derude i næste video.